kører nu, vi kører nu. Okay. Jeg vil klippe det der. Det klipper vi bare. Vi har taget ind til Aarhus for at høre mand på gaden, hvordan deres liv har ændret sig efter Track 2 det blev officielt. Hej. Hvordan har dit liv ændret sig, efter du fik at vide, at Track 2 det blev officielt? Mit liv, det ændret sig positivt. Jeg lever oprigtigt nu. Nu er det rigtigt. Jeg har fået et rigtigt liv. Før jeg var trist og ked af det og sort hele tiden. Så fik jeg at vide, at Track 2 skulle være officielt. Så du kommer den 31. marts? Det gør jeg i hvert fald. Det er i hvert fald. Jeg kommer 2 gange. Tak for det, Christoffer. Ha' en god dag. Jo, tak. Jette Røn, hvad synes du om Track 2? Det er fedt, ikke? Kommer du? Nej, okay. Der var engang et træ. George Clooney. Hvad synes du om Track 2? Track 2 er jo en kæmpe fest, og det kunne være så fedt, hvis du gad komme. Ved du det? Det ses her, George. Tak. Undskyld mig, hvor er de? Jimmy, hvad synes du om Track 2? Nice. Jeg har fundet selveste Leonardo DiCaprio her på Strøget i Aarhus. Leonardo DiCaprio. I may talk English because he's not Danish. Nein. Leonardo. What do you think about Track 2? Jeg synes, det er rigtig godt. Hvordan havde du det indvendigt, inde i din krop, dengang det var, at du fandt ud af, at det var Track 2, det blev offentliggjort? It was like multiplied orgasms. Har det åbnet flere døre for dig i din mulige videre karriere? Ja, det synes jeg. Jeg havde ikke været med i Titanic og Die Hard og Bjørnebrødre, hvis det ikke var for Track 2. Kanon. Tak skal du have. Hvad har du at sige for Track 2? Jeg synes, at det lyder mega fedt. Helt sikkert, jeg synes, det er godt, at I tager til initiativ til det. At starte sådan noget. Fordi det mangler der sådan. Der mangler virkelig, at noget landsdækkende og noget, du ved, noget unge godt kan lide. Ja. Og porre også. Man kan også smage. Nej, tak. Tak for det. Det var så lidt. Vi har haft en fantastisk tur til Aarhus, hvor vi fik spurgt manden på gaden. Jeg går selvfølgelig ud fra, at vi ses den 31. marts i Grenaa til en forrygende fest. Niklas Bølund, PM Online, Aarhus. Mathias Busse, PM Online, Vortex Ungdomsskole, Aarhus Ungdom.